Hej Louis. Ja, han er 4 måneder. Jeg har haft ham lige siden han var en lille baby. Eller set ham lige siden han var 5 uger. Og nu har han lige lært, for det første har han lært at bruge benet rigtigt. Og så har han lært selv at bide stykker af legetøjet her, helt lige stykker, som han sidder med der. Det har han ikke rigtig kunnet før, har han ikke rigtig været stærk nok ved sit næb, men det er han nu. Til at bide små stykker af, og så sidder han så godt mindre. Han har lavet virkelig mange i dag. Det ligger lige her, dem han har bidt af. Og Kenzo laver nemlig større stykker, så det er rimelig nemt at se, hvem der laver hvad her. Og så sidder han med sin pote der oppe i næbet og gør dem mindre og mindre. Så altså at se den udvikling. Og så har jeg sikkert sagt det før, men hans sved der, det er simpelthen, jeg føler, han har mærket til at være min pappi gode. Han hedder Louis, og mit yndlingsmærke inden for noget som helst, så jeg har kun et, det er Louis Vuitton. Og det er det eneste mærke, jeg er fuldstændig trofast over for at have været det hele tiden. Og så han hedder Louis, og så Vuitton efter Louis Vuitton, fordi han er mit yndlingsmærke. Så han er mærket med et V på sit bryst. Så tænker jeg bare, han er simpelthen mærket til mig. Ikke Louis? Vuitton. Der var en mening med, at du skulle hjem til mor. Ikke skat? Og jeg synes, jeg var så tilknyttet. Jeg har været i en sovperiode af den anden verden over min lille Chanel-pige. Og fået skrevet hendes navn her på min hånd. Så hun altid er hos mig et eller andet sted. Men jeg tror måske, at Louis vidste, at han skulle bo hjemme hos mig. Han valgte mig lige snart, han så mig. Det var den dag, Chanel blev havneret. Så, men han ligefrem har et B. Det var min veninde, der så hans B på brystet og sagde, gud, han har et B, ligesom i Vuitton. Det er utroligt, altså. Jeg har også tasker, og jeg har armbånd, jeg har alt muligt i Louis Vuitton. Jeg elsker det mærke. Altså, resten tror jeg sådan noget. Jeg slet ikke op i, hvad mærke har. Ville, nej. Det var da god skæld. Så det er min lille papegøje for livet. Det er jo det, man skal huske, når man vælger at bo sammen med en papegøje. Det er for vores liv, ikke deres liv. De kommer til at overleve os, så det er vigtigt, at man har nogle ting, man behag. Eller sted, de kan være, når man forlader dem eller tager dem med. Ikke? Kendt til vores Amazon, der er et eller andet sted her. Han er også en par år. Han skal med Henrik. Og Louis, han skal enten bo til en, der hedder Humid over i Jylland. Eller så skal han også med mig. Det kommer lidt ind på, hvordan forholdet bliver. Jeg tror, han bliver forknyttet til mig til at flytte. Men altså, lad os give det en chance. Det er blevet hans opdrag, og det skal han have. På at få en lille kone og nogle børn. Fordi hans art er så sjældent, så han vil jo stadig være nogle lille fyr, når jeg står af. Så er der måske ikke nogen grund til at tage ham med. Men altså, det bliver Louis, der kommer til at afgøre det. Fordi hvis han er så knyttet til mig, så skal han ikke ud til nogle andre mennesker. Men vi ser, hvad der sker hen ad vejen. Ikke skat. Lige nu her, der skal han til Humid. Det er, hvad alle ved. Der skal Humid have dig, ikke også? Så hvis mor hun skulle komme ud for et eller andet ulykkeværk, uden dig, han er lidt svært, for han er altid med mig. Men så skal du over til Humid og bo, ikke også? Har Humid en lille kone til dig? Ja, det har han. Og det er Humid, der laver legetøj. Den, jeg har Louis lige fået. En af dem, han fik 5 forskellige. Og vi plejer at få på Robin, der laver sådan noget legetøj her, som også er smart og smart lækkert, men det er mere kinsostørrelse. Den er lidt mindre til Louis, ikke? Men nu er Louis så gået i gang med Robins legetøj, så vi køber nok lidt hos dem begge to i fremtiden. Robin laver nogle rigtig flotte ting, og nu de er ved at blive et stykke og sådan noget. Han laver altså virkelig nogle flotte ting. Den derovre, den store, der hænger derovre, den er også for mit. Der bliver bare ikke bidt, den er også for mig. Nej, undskyld, den er for Robin. Den er også for Robin, og den der er for Robin. Og den her er for mit. Og gyngen her, som du ved, er virkelig glad for. Den har jeg købt i en dyreforretning nede i... Det var nede i Wave, tror jeg det var. Ej, han hygger sig med det legetøj der, Louis. Og Louis har været med sin mor ind og sove i en seng i dag. Det plejer vi aldrig at have med i seng. Jeg havde det simpelthen så skidt, eller jeg var træt, eller et eller andet. Jeg gik ind, og så lå vi og nu sådan en hel time. Og han kravlede ned under dynen til mig, ligesom Chanel gjorde. Og så lå vi og kældede en time, og så valgte jeg i søvn. Så blev han bare siddende hos mig og fik en lille lur. Og så var han ikke ind og sove til middag sammen med Kenzo. Nej,